En ting her i ugen, hvor vi har haft selvfølgelig et møde efter det, vi lavede i IKAST, som efter min mening ikke var særlig professionelt, der blev bestilt alt for lidt, og det mindste, man kan forlange, det mindste tilskuerne kan forlange, det er selvfølgelig, at vores spillere de yder en indsats. At det så ikke lige kører rent, skal vi sige, fodboldmæssigt, det er en ting, men det mindste, man kan gøre, og det skal man gøre som professionel, man skal gøre et stykke arbejde derude. Og det så ud som om Allan Simonsens tale havde hjulpet på Vejle spil i går. Her der spillede bare 4 minutter. Henrik Fie spiller bolden videre til Thomas Thorninger, og 1-0 til Vejle. Den målgivende aflevering kommer fra Henrik Fie, der er kommet på holdet, mens Alfons Charmi sidder ude med karantæne. Vejle fortsatte presset, men her et kvarter ind i kampen bliver Sten Tykosen væltet. Vejle-spilleren forstrækker nogle ledbånd i anklen, og der venter ham formentlig nogle ugers pause. I stedet får den 19-årige Kim Nørhold chancen. Efter en halv times spil opstår denne chance lidt tilfældig for Thomas Thorninger. Og så står der pludselig 2-0 til undertippede Vejle. I dag havde vi bare tur i den, ikke? Altså, det er jo ikke altid, at de to første skud, man har, de går med mål. Eller går i mål, ikke? Det er sjældent, det sker faktisk. B-1909 var tophold inden dagens kamp, men fynboerne fik aldrig spillet til at hænge sammen. Det gjorde Vejle derimod. Her er der 10 minutter tilbage af første halvleg. Thomas Thorninger får chancen endnu en gang. Henrik Jørgensen halvklar, men indskiftede Kim Nørhold dukker op og gør det til 3-0. Allan Simonsen var tilfreds, og det havde han også et god grund til. I ser spiller vi efter min mening en fremragende første halvleg, hvor vi spiller meget disciplineret, hvor vi løber meget, hvor vi kommer ind i nærkampen, og hvor vi for alt i verden er begyndt at spille lidt fodbold igen. Og det er dejligt at se. Og der er mange nye folk på banen. De klarer sig udmærket. Ja, det synes jeg. Altså, for mig er det selvfølgelig ikke nye, fordi at jeg har dem til daglig, og de har spillet før på første hold, så nye er de nu heller ikke. Men vi kunne se i første halvleg i dag, at det egentlig er fodboldskolen, der ligesom går forrest. Og fodboldskolen, det vil sige, det er en Thomas Thorninger, det er en Henrik Fie, og det er en Kim Nørholdt, som scorer de tre første mål. Og Henrik Fie ligger op til faktisk alle tre mål, det synes jeg er flot. Med til historien hører også anden halvleg, hvor Vejle overlod mere at spille til fynboerne. Men de bliver aldrig rigtig farlige. Her er der 5 minutter tilbage af kampen. Peter Kjær bokser væk, men lige ud til Lars Larsen, og han reducerer til 3-1. Men alt i alt en god kamp for Vejle, og det kan formentlig kun blive bedre til næste kamp, hvor flere af de karantæneramte spillere er tilbage. Ja, det betyder selvfølgelig, at min trup den bliver væsentligt bredere, og det er dejligt. Fordi at jo flere spillere du til rådighed, jo større konkurrence det er, jo bedre er det for en træner, og jo bedre er det for holdet også i den sidste ende. Så det er selvfølgelig dejligt, at man har 2 muligheder mere, som kan bruges på første hold. Efter sejren i går ligger Vejle nu på 4. pladsen.